Ja, jeg skal så fortælle om koordinatsystemet. Jeg kan starte med at fortælle, at der er en x-akse og en y-akse. Y-aksen den går opad, og x-aksen den er ret. Der er også 4 kvadranter. Der er den første, den anden, den tredje og den Thomas! Og man kan så lave alt muligt med parabler og skæringspunkter og ligninger og alt sådan. Det kan man fylde op på et koordinatsystem og gøre det meget nemmere. Så kan man også lave et punkt. Man kan for eksempel, hvis vi nu sætter et punkt der, så kan man meget hurtigt fortælle, hvor det punkt er. Man kan sige, man starter altid med x-aksen først. Når man så siger 1, 2, 3, 4, så er den 4 på x-aksen. Det skriver man så. Hvis du lige gider holde stille, Simon. Så skriver man sådan der, og så er den 1, 2, 3 opad. Så ved man så lynhurtigt, når man ser det der, at det er 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, og så har man det punkt der, som vi så kalder A. Ganske perfekt. Ja. Det var så til denne dags episode af koordinatsystem.